Det er faktisk skrevet holes in one på det her hul i både første og anden runde. Her er det svenske Henrik Engvall. ...172 meter har han her. Og han har taget 4 jern til det. Flot slag ser vi her. Og værsgo. Endnu en hole in one. Godt slag, Engvall. Så 3 holes in one i denne her turnering. Meget, meget flot. Svenskerne er en af dem, man kan forvente sig meget af i år på Ego-turen. Stort talent. Har spillet med i alle de foreløbige 3 sæsoner, Ego-turen har eksisteret. Og det er altså i år, at han regner med, at han skal bryde igennem for alvor. Denne her er der i hvert fald ikke noget galt med.